Man siger, at selv det stolteste sind kan knækkes med kærlighed. Men altså, chokolade kan jo aldrig skade. Vil du have? Det er chokoladebiller fra Zanzibar. Jeg vil gerne hjem til min rigtige mor og far. Jeg vil have, at du lader mig gå nu. Hvad er det for en måde at tale til sin mor på? Du er ikke min mor. Du siger undskyld lige nu, Coraline. Nej. Sig så undskyld. Kom, jeg tæller til tre. En. To. Du må komme ud igen, når du har lært at være en kærlig datter.